Dag, mit navn er Jakob Munk. Velkommen til en lille video, som er usædvanlig i forhold til, hvad jeg plejer at lave. For den her video, den hedder simpelthen Ros til Dansk Folkeparti. Ja, jeg har lavet mange videoer imod Dansk Folkeparti. Jeg har aldrig stemt på Dansk Folkeparti. Jeg tror heller ikke, jeg kommer til det. Men jeg synes, det har udviklet sig i en positiv retning i de sidste år. Det må jeg sige. Jeg går ikke ind for racisme. Jeg mener, vi skal have flere indvandrere i Danmark for at dække vores behov på arbejdsmarkedet og for at holde befolkningsstørrelsen ved lige og, efter min mening, for at skabe et rigere og bedre kulturbillede i Danmark i fremtiden. Den lutherske religion bryder mig ikke om, og den er Dansk Folkeparti med til at varetage. Det kan jeg ikke sympatisere med. Men nu kommer de fire ting, jeg kan sympatisere med, og hvorfor jeg laver en video med titlen Ros til Dansk Folkeparti. Punkt nummer 1. Dansk Folkeparti accepterer som det eneste parti i Dansk Folketing folkeretten, FN's folkeret. Den gælder over hele verden. Det er ikke kun Kosovo, der har lov til at løsrive sig fra Serbien, hvis de har et flertal for det. Krim har også lov til at løsrive sig fra Ukraine, hvis de har et flertal for det. Og det har de jo altså. Det har de haft ved deres afstemning, hvor der kom 97% stemmer for, at Krim skulle vende tilbage og være en del af Rusland, som det har været siden 1700-tallet. Krim hører ikke til i Ukraine, som har en anden kultur, en anden historie, et andet sprog og rent faktisk også en anden religion, selvom at der er mange ortodokse i Ukraine, det vil jeg godt indrømme. Men Krim hører til i Rusland, det hører ikke til som en del af Ukraine. Det ved befolkningen i Krim udmærket, og derfor har de stemt sig væk fra Ukraine, da der skete det fascistiske kup i 2016, og den fascistiske, militaristiske udvikling på vej mod forarmelse og undergang, som Ukraine siden er gået, i det spinkle håb, at de engang vil blive en del af Europa og få del i alle de rigdomme, som tyskerne har, og som de blandt andet stjal i Ukraine under deres besættelse i 2. verdenskrig. Ja, Dansk Folkeparti accepterer folkeretten og accepterer, at Krim er og forbliver en del af Rusland i al fremtid. Punktum. Andre politiske partier, der har andre ønsker, de ved forhåbentlig godt, at det er 100% urealistisk, men de vil gerne please deres amerikanske arbejdsgiver. Det er jo det, vi kalder danske luderpolitikere, dem er der flest af i Folketinget, og dem skal man bare lade være med at stemme på og lade være med at lytte til. Punkt nummer 2, hvorfor jeg vil rose Dansk Folkeparti. De ønsker handel og samarbejde med alle lande, også med Rusland. Rusland er det vigtige, fordi det er der, alt hadet og fjendskabet retter sig imod. Det er Rusland, som amerikanerne forbereder krig imod, som den nu afdøde John McCain igen og igen og igen brugte som undskyldning for at bevæbne terrorister og træne terrorister over hele verden, som bliver brugt som en undskyldning for de over 700 amerikanske militærbaser overalt på jordens overflade, for at Amerika reelt har besat Tyskland med deres Ramstein-atombase midt i Tyskland og mange andre militære installationer i Europa. Dem vil vi gerne af med. Vi vil samarbejde med alle lande, der har relation til Europa, og det har Rusland i høj grad. Så selvfølgelig vil vi også handle med Rusland, købe deres gas og olie og sælge varer til dem, blandt andet landbrugsvarer her fra Danmark. Dansk Folkeparti varetager danske interesser, også når det drejer sig om handel.
andre politiske partier i Folketinget i Danmark varetager amerikanske interesser. De er det, som man kalder for landsforrædere i forhold til Danmark. Jeg skammer mig over at bo i et land, hvor flertallet af politikere, de mener, at deres opgave der er at varetage en fremmed magts interesser. En fremmed magt, hvis hovedsædet sidder i Washington, og hvis fører for tiden yder Donald Trump. Punkt nummer 3, årsagen til at rose Dansk Folkeparti, det er, fordi de er kritiske over for klimabedraget. Ja, når du ser dansk tv, dansk vrøvle-tv, som er styret af de samme politikere, der vil opruste og føre krig mod Rusland, ja, det er dem, der styrer dansk tv og bruger det til at hjernevaske dig. Fake news, det er overskriften over de nyheder, de programmer, som bliver spredt ud gennem dansk tv med det formål at fordumme, amerikanisere og russofisere, altså med russofobi, altså at bringe det verdensbillede ind i folks hoved, hvis de ikke har det allerede, at USA er vores venner, og Rusland, Kina, Østeuropa, det er vores fjender. Det er den geografi, som de dumme politikere på Christiansborg bygger på, og det er også dem, der markedsfører klimabedraget. Ja, man plejer at sige i dansk tv og i de danske aviser, ja, vi skal have forureningen ned, der skal mindre CO2 ud i luften, for ellers smelter isen på Grønland, verden bliver oversvømmet og jorden går under. Jamen, det er da muligt. Jeg foretrækker nu sådan nogle klimarapporter, hvis de er udarbejdet i enighed mellem forskerne, hvis det ikke kun er én fraktion af forskerne, der mener det. Men jeg sætter mig ikke ind i de her klimaforhold og forsøger ikke at bilde dig ind, at jeg er specialist. Jeg siger bare, at Dansk Folkeparti er kritisk over for de mennesker, der mener, at Danmark bliver rigere ved at føre krig mod Rusland og handle med USA. Købe olie i USA, der ligger næsten på den anden side af jordkloden. Olie, der er dårligere, dyrere, og hvor transporttiden alene gør det dobbelt så dyrt som den olie, vi kan få fra Rusland. Mennesker, der kan bilde dig ind, at det er en god forretning, de kan bilde dig hvad som helst ind. Herunder er vi truet af en klimakatastrofe. Men okay, lad os nu bare sige, det er rigtigt. Klimaet går af H til, vi skal gøre noget ved det. Hvem er det så, der skal gøre noget ved det? Er det os alle sammen på én gang? Nej, det er dem, der har det største klimamisbrug. Dem, der forurener mest. Det er dem, der har den største CO2-udledning. Og hvem tror du, det er? I henhold til Danmarks Radio, der er det Kina og Indien og Rusland. Specielt Kina, de anses for at være meget slemme. Men realiteten er, at Kina har under det halve udledning af den, som USA har, når det ses per capita, altså per hoved. Det siger jo sig selv, at en større nation vil altid have større udledning end en mindre nation. Danmark har jo også større udledning end Færøerne. Betyder det så, at Danmark er klimaforbryder, fordi vi har større udledning end Færøerne? Nej, det betyder, at Danmark er et større land end Færøerne. Kina er mere end 4 gange så stor som USA. Så derfor, hvis de skulle op på USA's niveau, skulle de have 4 gange så meget udledning. Men realiteten er, at de har cirka den samme udledning som USA. Og det vil sige, at deres reelle forurening og forbrug per hoved, per borger, og det er jo det, der skal udregnes på grundlag af, den er en fjerdedel af den, man har i USA. Så årsagen til det klimavrøvl, du kan se i dansk tv, det ikke gør noget indtryk nogen steder andet end på de enfoldige lyttere af DR. Til DR tv, og det vil desværre sige en meget stor del af danskerne. Årsagen til det gør ikke indtryk andre steder, især ikke i Kina. Det er fordi man ved, at den reelle forurening, der kommer fra Kina, er meget, meget lille sammenlignet med USA.
Så hvis de danske klimaprofeter skulle have noget reelt at have deres kritik i, så skulle de henvende sig til den amerikanske ambassade og sige, vi vil godt have nedsat forbruget i USA, nedsat udledningen af forbruget af olie til de amerikanske biler, til det amerikanske militær, forbruget af kød til de amerikanske forbrugere, for vi ved, at kødindustrien er noget af det, der skaber allermest forurening. Men det er altså i USA, det er i Washington, den amerikanske ambassade på Dag Hammarskjölds Allé, det er der Danmarks Naturfredningsforening og hvad de hedder, alle de andre klimaprofeter, der gør sig gældende i Danmark, det er der, de skal henvende sig, ikke Kina. Altså deres amerikanske arbejdsgiver, de har bildt dem ind, at man skal bare sidde og hyle over Kina, så bliver klimaet bedre. Ja, det viser bare, at de heller ikke på det punkt har forstået noget af, hvordan verden hænger sammen. Altså adressen for klimasynder nummer et i den her verden, det er USA, Washington, ikke Kina. Til sidst så kommer vi ned til den fjerde ting, jeg vil rose Dansk Folkeparti for. Jeg har indtryk af, at de ønsker, at straffen for personfarlig kriminalitet, mord, voldtægt, overgreb, tyveri og andet, altså forbrydelser, der retter sig mod personer, typisk uskyldige og svagelige personer i Danmark, der skal straffen op. I princippet mener jeg, at vi skulle indføre dødsstraf for forbrydelser, der er så kraftige som dem, som Peter Lundin har lavet, eller Anders Behring Breivik i Norge. Ja, han skal jo ikke straffes ved en dansk ret, men var det sket i Danmark, mener jeg, at han skulle have haft dødsstraf. Og det kunne jeg da forestille mig, at mine venner i Dansk Folkeparti også ville mene. Jeg ved det ikke, men generelt går de ind for en skærpelse af straframmerne og strafmetoderne, og det er godt. For det danske fængselvæsen er i dag indrettet sådan, så er mange af fangerne, ja måske de fleste, de lever en bedre tilværelse, når de sidder i fængsel, end når de er udenfor. Altså er der ingen præventiv virkning, og det har heller ikke nogen moralsk rensende effekt. Det er jo et af formålene med, at man straffer, dels for at undgå, at andre skal lave forbrydelser, og så for at ofrene skal føle, at der er sket en vis retfærdighed. De er blevet ramt, de er blevet slået, de er blevet voldtaget, de er blevet tæsket, invalideret eller slået ihjel. Og deres familie og venner har den uretmæssige følelse af, at deres bekendte familiemedlem er blevet krænket, ødelagt, voldtaget, slået ihjel. Og den eneste måde, retfærdigheden kan genoprettes, ja, i princippet er det kun Gud, der kan genoprette retfærdighed. Men hernede på jorden kan vi lave vores egen ufuldelte forsøg på at genoprette retfærdigheden. Og det sker simpelthen ved at have en væsentlig strammere straffepolitik, end den vi har i Danmark. Det skal jo ikke være nogen præmie at komme i fængsel, som det for mange mennesker er i dag. Mit gæt er, at cirka halvdelen af dem, der sidder i de danske fængsler, de synes, man har det bedre i fængslet, end man har det udenfor. I fængslet er der faste rammer, og der er en vis tryghed. De samme fordele har de pågældende ikke, når de lever ude i den virkelige verden, hvor de befinder sig i det meget, meget utrygge kriminelle miljø. Ja, jeg har rost Dansk Folkeparti for at acceptere folkeretten, også når det drejer sig om Krim, for at ønske handel og samarbejde med vores omgivende nationer, ikke sanktioner. Og det vil sige, at EU's politik over for Rusland er helt forkert, men den er selvfølgelig styret fra USA, det ved jeg godt. De går imod bedraget i klimapolitikken, de er interesseret i at lave bedre undersøgelser, mere objektive undersøgelser. Og så tror jeg også, de er interesseret i at finde de virkelige klimasyndere. De bor ikke i Kina, de bor i Amerika. Og til sidst så ønsker de mere konsekvente, mere virkningsfulde straffe for personfarlig kriminalitet. Personfarlig kriminalitet. Det er en fordel
for os ældre og for alle borgere i Danmark i det hele taget. Danmark skal ikke være en fristat for kriminelle og for folk, der ønsker at berige deres egen tilværelse ved at ødelægge andre menneskers tilværelse. Så endnu en gang, jeg slutter af. Ros til Dansk Folkeparti. Tak fordi du lyttede.